Hej, okay, nu vil jeg fortælle jer nogle ting med mig og mine veninder. Okay, vi var til sådan en fest, mig, Sasha og Nadia, det er sådan mine to veninder. Og så kommer der sådan, så står vi ude på det her dansegulv her, så kommer der sådan en dreng hen til Nadia, og tager hendes hånd, og siger, hvad hedder du? Så siger hun hedder et eller andet, nej, jeg tror faktisk, hun siger, hun hedder Clara. Og så siger han, hvor bor du henne? Så siger hun, jeg bor derude af. Jeg tror, det er derude af hende. Og så siger han, jamen hvor er derude af? Så siger han, jamen det er derude af. Nå, okay. Så gik han. Og han var så 17 år, fandt jeg ud af. Og vi kalder ham her Bumseface. Han var ret... Ja. Og så... Ja, hun er altså kun 13, så der er stor af der grænse. Men det er fordi, hun er så høj, så hun ligner en. Det er sødt. Og så har jeg sådan noget med mig og min veninde. Jeg er ret sindssygt min inklusion nemlig. Ja, jeg fik min veninde til at sætte op i den her inklusion. Og så kørte jeg med hende. Og så skulle jeg lige køre over sådan en græns ting. Og så tippede den forover, og hun var tæt på røde og slå hovedet. Nej. Ej jo, så var det sådan en gang, vi gik hjem på sådan en skøjtehal-ting. Og så var vi tæt på hjemme med mig. Og Sasha, hun så blev med at sige, ej, jeg skal føde, jeg er gravid. Og jeg sagde, men du må ikke gå så hurtigt. Og nu ved jeg, hvordan alle de gravide mennesker, de har det. Og hun er altså ikke gravid. Og det var bare så sjovt, fordi hun, ja, det var bare ret sjovt. Ej, så var der sådan et tidspunkt, hvor det så var, at vi sang sådan noget midt ude på gaden. Og så er der en bil, der stopper foran os. Så løber vi bare. Og så bagefter, så begynder jeg faktisk at synge Call Me Maybe. Jeg tror, det er sådan en parodi, hun har lavet, eller sådan noget. Ja. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Ej, okay. Jo, der er en anden ting. Mig og Sasha, vi var sammen første gang. Så havde vi snakket om sådan en ting. Så stod hun og slår mig direkte ind i øjnene. Og hun var ved at sige, Sasha, hallo! Og hun blev ved med at sige sådan. Så siger hun lige pludselig, du har nogle meget flotte øjne. Jamen, tak det. Sådan lidt ret akavet, når man er sammen første gang. Og så sad jeg og skrev nogle over computeren, og så Sasha, hun sad på min seng og skubbede sig på en eller anden underlig måde ned, og landede med knæerne på mit brækken. Og så skulle hun bare lige fortælle mig, hvad hun gjorde, og så kom hun til at gøre det igen. Og ja, hun sagde, at det gjorde ret ondt. Så. Ej, vi var til sådan en fest her for ikke lang tid siden. Og så var sådan en dreng, han hed Jeppe, og det så hendes fætter, tror jeg det var. Og så hver gang vi gik eller sådan noget, så glodede han på os. Og så var det sådan et tidspunkt, hvor han sad og spiste mega hurtigt, og så lavede jeg grin med ham. Og så står han det så. Så lavede han øjne mig. Nå, men jeg tror faktisk ikke, jeg har flere underlige ting med mine veninder. Jeg har ikke lige, hvad jeg kan huske. Men vi ses. Hej.